filmer bare, lad os sige det. Til at lyde. Hvad? Den er op til at lyde. Men vi skal jo filme herfra, for glem det der heksøger. Jeg filmer bare helt fint. Så film, så er jeg med lyd på, ikke? Men kan du ikke lige sige stille, fordi jeg kan så ikke lyde, når jeg skal ud så. Hallo, derovre. Enten øver jeg, eller også går I ind og laver brugervejledning. Enten øver jeg, eller også går I ind og arbejder. Godt. Godt. Vi starter med vandet. Det bliver hævet op fra grundvand eller overfladevand til søer. Kommer igennem et vandværk, hvor det kommer igennem en rensnings- og iltningsproces. Kommer over i en stor vandtank, som vi kender som vandtårn. Rundt omkring har jeg sikkert set. Og bliver så sendt ud til forbrugeren. De rør, der kommer ud, de ligger i 1,20 meter under jorden, som er frostfri dybde. Så vejret ikke kan sørge for, at vi ikke får noget vand. Vi kommer så over til vores hus, op i vores første installation her, hvor vi har den første kogelhane. Det er også en hovedstophane. Når du lukker for den, så lukker du for alt vand i huset. Kører vi igennem over til vores vandmåler. Den måler i kubik. En kubik, det er 1000 liter. Den har nogle mål, den skal sidde i. 500 til 1200 over gulv. Der skal være 100 fra midt til væg. 700 frit oppe. 600 frit ud. Så man kan komme til at skifte, når det er nødvendigt. Videre til en ny kuglehane med aftag på. Så hvis det er muligt, eller grund til, at man skal skifte vandmåleren, så kan man lukke på de to her, lige tappe trykket af, så det ikke står vand ud, og så er det nemt at skifte. Videre over til vores kontrollerbare kontoventil, fordi når først vi har fået vandet igennem vores måler, så er det vores vand. Det vil vandværket ikke have tilbage. Så det må det ikke kunne, så når det kommer igennem den her, så bliver det her, og så kan det kun komme den vej. Grunden til, at man siger kontrollerbar, det er så, at man kan undersøge, om den virker. Ved at lukke for vandet og åbne den ene første skrue her. Og står der en stråle ud, så duer den ikke. Og kommer der bare et par dråber, fordi der er jo stadig lidt vand inde i det her stykke her. Men bare et par dråber, så virker den, og så er det godt nok. Så går vi videre over i vores 3/4 tom galvaniserede, må man gerne sige. Ned til vores jonfælde, som sidder der, fordi vi skifter over til kobberrør. Kobberrør er mere ædelt, eller kobber er mere ædelt end jern, så kobberet kan finde på at æde jernet. Så for at forhindre det, så har vi sat jonfælden på. Vi kører så videre i vores 18 mm kobberrør, og der har vi vores første installation, det er til en bruser. Vejledende højde, det er 1050, og standardmål, det er 153 midt rør. Det er standard i Europa. Så går vi videre, kommer vi over til vores håndvask. Håndvask standard, det er 850 til overkant vask. Det vil sige, at rørene skal sidde 650 over gulvet. Så er der et gab på 20, som passer til slangerne, som kommer fra vandhænden. Vi kører videre med vores kolde vand. Så har vi lige en bundhæn hernede, som man f.eks. kunne bruge til at fylde på sit varmeanlæg med. Det kører så op i vores sikkerhedsaggregat, op mod beholderen. Der er en justerbar kontoventil. Der er en aftapning til varmebeholderen, og der er en sikkerhedsventil, der åbner på 10 bar. Vi har et afblæsningsrør, der er lavet i galvaniseret, og det skåret skråt af nede i bunden, så man ikke kan bruge det til noget. Det er meget vigtigt, at man ikke kan, at nogen kan sørge for, at det ikke virker til det, det skal. Det skal det kunne. Så derfor sætter man det af, så kan man ikke sætte noget på, som får for ekstra sikkerhed. Så kommer vi op i beholderen, og der skal vandet jo varmes op, og det gør den via sådan de her to ventiler, det kan vi så vende tilbage til. Men vi vil gerne have en temperatur cirka på 55 grader i beholderen. Det er sådan det mest optimale i forhold til, kommer det over 60 grader, kommer der kaldt, så meget kaldt i beholderen. Kommer det på en 45-47 grader, kan der dannes legionella-bakterier i vandet. Så 55 grader optimalt sådan i forhold til, hvad skal man sige, at den holder tingene nede så godt som muligt, det ene og det andet. Ikke? Vi kører videre ud, så har vi vores varmevandsledning, og den kører selvfølgelig så bare tilbage til tapstederne. Det skal lige siges, at varmen altid er til venstre. Godt. Det var sådan set mit brugsvandsanlæg. Så vil jeg fortælle om mit lukkede tostrængsanlæg. Der har vi så vores fyr her, gaskedel for eksempel. Det har et fremløb og en retur. Starter med fremløbet, kommer det ud af kæden her, og går over og laver varme over i beholderen. Det er et spiral, som så kommer ud igen og er styret af den her termostatventil, som så kan
bestemme vores temperatur, vi gerne vil have på de 55 grader. Og det kører også videre ned til vores pumpe, ligesom hjertet i systemet. Hvis den ikke duer, så kan den ikke drive vandet rundt, og så går kæden jo på overkogesikring, for den kan ikke komme af med alt det varme, den laver. Så alle tingene skal jo spille sammen, for det hele virker. Ikke? Så den pumper så videre, kommer vi ned forbi et termometer. Vores fremløbstemperatur skulle være omkring 60 grader. Vi skal jo bruge 55 grader i beholderen, så det må godt lige være sådan lidt over det. Vi kommer ned til vores bundhane, aftapning, påfyldningshane, kan man kalde den, og skifter over til stålrør. Det er så lavet i et langt stykke rør. Der må ikke være sammenligninger med gulv. Derfor har vi lavet det som udsamlinger ved at putte dem op og lave dem i et stykke. Så alle samlinger, de er over gulvhøjde. Vi kører over, så kommer vi over til vores radiator. Stadigvæk på fremløbet. Op til en radiatorventil her. Det er jo så en termostatventil med rumføler. Det vil sige, at den her, den måler i rummet, hvor den sidder. Og der kan man sige, at jeg vil gerne have 20 grader i mit rum, så passer det måske med 3. Bum, og så sørger den for, at det altid er 20 grader. Mere eller mindre. Åbner du et vindue, så vil den begynde at varme, som om den står på 4, indtil den får varmet op. Så den kan selv finde ud af at skrue op og ned, kan man sige. Og det er jo det, der er termostatvirkningen i det. Ikke? Det kommer så ind igennem radiatoren. For at sådan noget skal virke, så må der ikke være luft i systemet. Så vi har en luftskrue på, som man lufter ud, mens man fylder op. Så kommer der vand ned i bunden, og så presser den jo luften ud, og så lige pludselig kommer der en lille stråle vand, så er det om at få lukket for den igen. Så er den fyldt op. Så kommer vi videre til den næste, gør det samme, så er den fyldt op. Så kan det her faktisk køre rundt. Fordi så kan pumpen, selvom den kun sidder på det ene, så kan den skubbe det hele rundt. Ikke? Ja, den pumper et sted, og så, fordi der ikke er luft i, så kan den flytte det hele. Kan man sige, ikke? Men er det sådan en mindste smule luft, så kan de stå der, hvor luften sidder. Så kan det komme med rundt. Vi kommer så videre ud fra radiatorerne på vores, nu kører vi så over på returladningen. Og der er jo samme princip, der må ikke være samlinger, så de kører jo et stykke under gulv. Kommer vi op i vores anden bundhæne, aftap påfyldning. Kan bare mange navne. Og så kommer vi op til en snavsamler. Der kan jo godt være lidt skidt og rust og småspåne og lidt pakgarne tilbage, når man har lavet sådan en anlæg. Så for at det ikke skal komme op i fyret, så har man sat en snavsamler på, så man så kan skrue proppen af her og så rense i gang imellem, hvis det er, at det ikke kan køre rundt. Selvom man har gjort alt det andet rigtigt, så kunne der være skidt i den der for eksempel. Ikke? Nu har der været så fint her, at man har sat et termometer på returen også, men det så kan man faktisk se, at den skulle meget gerne være mindre i temperatur end fremløbet. Fordi den har været ude, og den afgiver varme i rummet, så bliver den selvfølgelig koldere, og så skulle det meget gerne. Så hvis vi siger, at det er 60 grader her, så er det måske kun 40 grader på returen. Så har den afgivet varme til det. Og så kører vi videre og tilbage i returen og op i vores kedel igen. Så kommer vi op til vores andet sikkerhedsaggregat. Det består også af 3 ting. Der er et manometer, en automatisk udlufter og en sikkerhedsventil, der åbner på 2,5 bar. Når vi har sådan en anlæg som det her, ikke, så er det jo sådan, at 1 bar, det er 10 meter vandsøjle. Ikke? Det er jo fordi, det er den nye mål. I gamle dage, der havde man ikke sådan en som den her. Det var en lukket ekspressionbeholder. Der havde man åben. Så der var det sådan set bare, hvad vandet det varede. Så jo højere du kommer op, så er tyngdekraften gør, at det vil veje noget. Og så kunne man måle meter vandsøjle på den måde. I dag der er det bare, men man kan omregne det. Ikke? Så vi har et anlæg her, der måske er 2 meter højt. Så i teorien kunne vi nøjes med 0,2 bar. Men for at der lige er noget at arbejde med, så fylder vi 1 bars tryk på. Ikke? Det holder man så øje med, når man fylder på, og kommer den op. Så stopper man selvfølgelig og lukker for haner, piller slanger fra og tænder for fyr og pumpe. Så kører det rundt. Så har vi vores ekspansionsbeholder. Det er jo en anordning, der ligesom holder trykket stabilt i vores anlæg. Fordi på samme måde som at vandet udvider sig herover, så hvis det udvider sig for meget, skal det kunne komme ud af sikkerhedsventilen her. Ikke? Så sørger den her så for, at det, i stedet for at det hele det trækker sig sammen sådan, og giver sig i hele anlægget, så foregår det hele herinde i. Der er luft på den ene side, jeg kan se, der sidder en ventil her.
Der er sådan en stor gummiplade, der sidder på her, og der er vand på bagsiden. Så når vandet det udvider sig herinde i den her, så skubber det på gummipladen, så står den ud i sådan en bule. Og når så det begynder at køle ned igen, fordi nu har fyret så varmer det op, det skal i den omgang, så trækker den sig tilbage. Det gør så, at den skaber det her stabile tryk i anlægget, så manometeret det står stille. Man kan se ved, at den her den pendler op og ned, hver gang fyret det tænder. For eksempel, så indikerer det faktisk, at den her den er gået i stykker. Og så kan man skifte den for at få trykket til at virke igen og køre stabilt. Og hver gang 2,5 bar er ikke ret meget. Så der vil den stå og pøse lidt vand ud hele tiden. Men når nu det ikke er vandværket, der hele tiden giver vand, men vi selv har fyldt på, så kan man faktisk risikere, at den stille og roligt står og tømmer sig selv. Og det tror folk jo selvfølgelig, at det er utæt, men det er det egentlig taget ikke. Det er bare den her gummimembran, der er ude. Og så duer det simpelthen ikke mere. Ja, så tror jeg, vi har været igennem det.